nej. Pis. Ciao. Jeg har fandme ikke fisket for mig, mand. Au. Hey, Anders. Ja? Jeg har fundet diamanter. Kom, du hører det. Ja. Nå, du er lige der. Ja, derhenne. Hvor? Der. Der. Nej. Hey, jeg tager lige din pickaxe, så kan jeg sælge det. Det der, det var ondt. Tak. Skal jeg passe på, at det ikke falder ned i lavaen? Ja, meget gerne. Okay. Man kan aldrig få nok diamond, så kan man. Vi har 6 og 3 emeralder. Og jeg havde 4 i kisten og 2 emeralder i kisten. Ja, godt du. Hej. I know you want it. I know it. Ekstra nummer! Hallo, du slog min bukser af. Ups. Anders, det er simpelthen for ulækkert. Nu fælder jeg din strikkestak. Her. Smut. Det er simpelthen for ulækkert, desværre. Du må lave den langt ud i skoven. Ej, så er der mere. Ej, det er ulækkert. Puha. Så Anders, skynd dig hen og redde dit hus derinde. Nej. Ikke mit hus. Au. Sluk ilden. Fuck. Nej. Anders, skynd dig. Anders, hvorfor er der hul i taget? It's because you think you know. Nå, men Anders, skal vi ikke ud og fælde noget træ? Har du set alt det træ, der har kiste? Hvad er der sket her? Var det fordi jeg sagde til det? Ja, det var det. Okay. Jeg smutter lige hen til min far. Så fik jeg så... Nej, så... Hvad? Det der, det betaler sig ikke. Hvad? Ikke, når ilden breder sig hurtigt. Jeg er allerede på taget igen. Nej, jeg er på taget igen. Anders, skal du? Nu skal det op. Nu gik det. Nu gik det stykker, Anders. Min græs. Hvad siger du? Det kunne vi da godt gøre, det der, du sagde. Nej. Undskyld. Skal vi gøre det, Simon? Anders, prøv. Hvis man stiller sig her, ikke også, kan man faktisk mega langt det her. Hvad? Hvad siger du? Au. Er det den sidste pil? Ja. Du er godt nok smart. Ja, nu gør det bedre. Præcis. Ja, Er det ikke dejligt, at det ødelægger huset? det her det er nærmest værre, end at du brænder det ned.